Hos Salesforce One er kunderne naturligvis det allervigtigste. Derfor er det også vigtigt for os i samarbejde med vores kunder at kunne dokumentere de resultater, vi skaber. For cirka knap 3 år siden, der fandt vi ud af, at vi skulle gøre en ekstra indsats for alle vores unge medarbejdere i banken. Så det vi gjorde, det var, at vi inviterede 4 virksomheder ind og lade dem komme med et bud på, hvordan de kunne strikke en uddannelse sammen, der kunne matche de ønsker og krav og behov, vi havde til en uddannelse for vores unge rådgivere. Og der var det Salesforce One, der var de klart bedste. De kom med det bedste bud på den her uddannelse, og derfor så indledte vi et samarbejde med dem. Og derudover så synes jeg også, at de har været rigtig gode til hele den her proces og være med til at udfordre os på at flytte nogle grænser på, hvad er det en god uddannelse eller moderne uddannelse skal indeholde. Så det har været vi har et rigtig godt samarbejde med Salesforce One i dag. Opgaven sammen med vores kunder er at skabe resultater. Det er enten det drejer sig om lederne, eller det drejer sig om medarbejderne. Derfor er det også vigtigt, at vi i tæt samarbejde med den øverste ledelse i organisationerne tilsikrer, at der er en sammenhæng mellem den strategi og de resultater, der skal skabes. Den personlige kontakt har været vigtig for os, fordi at når det kommer til altså den her type af arbejde, hvor det er konsulenter, du hører ind eksternt fra, jamen altså, så er det fundamentalt, at relationen den fungerer. Hvis ikke den gør det, så kan du ikke arbejde, specielt ikke med salgsuddannelse og værdigrundlag i en virksomhed. Der skal der være en fælles forståelse, der skal være fælles fodslag i det. Ellers så bliver det forkert. Så har vi haft en god kemi, en god forståelse imellem, hvad er det for noget, der driver en virksomhed som DFDS på passagerområdet, kontra de værktøjer, der ligger for at kan arbejde med mennesker. Det er både salgstræningsmæssigt, men i allerhøjeste grad også værdigrundlagsmæssigt. Så det har fungeret godt. En af de ting, der gør Salesforce One til en fantastisk arbejdsplads, er, at vi aldrig leverer standardprodukter til vores kunder. Vi ønsker at tage udgangspunkt i den enkelte kunde, i det enkelte problematik, i de enkelte udfordringer. Vi ønsker at samarbejde med vores kunder, så undervisningen bliver nærværende og direkte og relevant i forhold til den dagligdag, de befinder sig i. Som træner og som underviser hos Salesforce One, med mere end 25 års erfaring inden for salg, ledelse, oplever jeg, at jeg har et job, hvor jeg hver evig eneste dag lærer noget nyt. Og det synes jeg kan. Den fleksibilitet, vi satte så meget pris på i udvalgelsesprocessen, har været rigtig meget værd for os. Og så har vi mødt nogle gode mennesker, nogle gode, dygtige mennesker, som også var et af vores hjørnesten i udvælgelsen. Og det bedste tegn på, at det har været et rigtig godt forløb, er vel egentlig, at der er en stor efterspørgsel i min organisation for, hvornår vi skal til træning igen med Salesforce One. Hos Salesforce One skaber vi nogle målbare resultater sammen med vores kunder. Det gør vi, fordi vi har fokus på mennesket, vi har fokus på værktøjskassen, og vi har fokus på processerne. Det er også derfor, at 96% af vores kunder vil anbefale os til andre, og det er vi rigtig stolte af.